Ding dong. Halløj alle sammen. Det er selvfølgelig, som altid, Majs Mask. Ja, det er pænt mærkeligt, men det er det altså. Håber jeg alle sammen har en super perfekt dag i dag. For feeling. Det er lækkert i dag. Det er altså bare perfekt vejr i dag. Det er ikke hverken mere eller mindre. Som I kan se, så har jeg nogle træer bag ved mig. Og det er fordi, at jeg tænkte, at i stedet for at tage den mark, som jeg gik på i går, som ligger lige herovre på den anden side af grøften. Så jeg vil helst ikke vise det, fordi der er nogle huse her og sådan noget. Dem vil jeg helst ikke filme imod, fordi at folk, de skal altså have deres privat, ja, deres privat halløj, uden at jeg skulle blande mig i det. Eller på anden vis vise det. Så. Men i hvert fald, vi er begyndt på en anden mark, og det er vi simpelthen på grund af, at jeg tænkte, at den mark, vi går på nu her, den er lidt mere spændende, eller den mark, vi gik på i går og sådan noget, den er lidt mere spændende og sådan noget, så den vil jeg gerne vente med at, hvad hedder det, vente med at gå på, indtil der er min kæreste, hun er med. Og sådan noget der, fordi at hun skal jo gå med den her AT-mark, eller AT-pro her, hvorpå jeg køber en ny en. Og den håber jeg, I er med, eller I er glade til at se, fordi det bliver med. UAX. Nu har jeg bestemt mig. Det skal være UAX, vi går med fra eftertiden af. Så jeg håber, æder mad med. Det er en god maskine. Hvis der er nogen af jer, der går med UAX, har prøvet UAX, altså XP-UAX, så må I meget gerne lade mig vide det nede i kommentarfeltet. Hvad er godt ved den her detektor her? Hvad er skidt ved den her detektor her? Kom med nogle udlumper. Hvad der er godt, hvad der er skidt. Hvis det kun er godt, så er det super. Jeg vil i hvert fald meget gerne vide det. Det kunne være super fedt i hvert fald. Så, men ja, vi er på den her mark her. Der har ikke som sådan været noget på den som sådan. Så ikke efter hvad jeg kan se, jeg har gennemstuderet den og alt muligt halløj. Altså den ligger lige op af noget gruppe halløj, noget her. Det er det den ligger op af, ellers er der en gammel kartoffelhus. Jeg forstår det ikke helt, fordi jeg ville da mene, kartofler var det ikke noget man gravede ned førhen. Og ikke noget man smed ind i et hus. Det for, jeg forstår det ikke helt, men nu må vi se. Plus der er ligesom sådan nogle vold henover. Ligesom beskyttelses et eller andet halløj. Så, men nu må vi i hvert fald se, hvad der er på den mark her. Jeg glæder mig sindssygt meget til det. Så, og som I nok holder mig til, så er der kommet ny intro. Ny profilbillede, eller ny, hvad hedder det, logo og hele muligheden. Og logo, den har jeg en lille tanke med, og det er, at jeg vil have købt eller lavet en hue, og på det kommer til at stå mit logo heroppe, ligesom på mærket her. Så kommer der bare til at være mit logo. Og sådan noget der. Sammen med for eksempel mit tøj her og sådan noget der. Så jeg skal lige have fundet ud af, at vi skal brande os selv. Det skal gå fuldstændig amok det her. Det kan jeg godt sige. Eller et eller andet i hvert fald. Så. Men ja, det er det der kommer til at ske for eftertiden af. Vi kører ind og henter en. Så det glæder jeg mig eddermame til. Det bliver fedt. Og komme derind igen. Ind på Detective Shop og se alle de der super fede detektorer han render rundt med derinde. Altså det glæder jeg mig så meget til. Så Jesper, ser du den her, så kan du gå og glæde dig i hvert fald. Haha. Men ja, jeg tror også, det var det. Og så tror jeg bare, at jeg vil lige roundbalancere den her en tur. Og så går vi stille og roligt i gang. Vi har fundet en mønt indtil videre på den mark lige over for her. Der har vi fundet en mønt. En enskilling, eller en ene øre. I går fandt vi en ene øre. Og jeg er lidt usikker på, hvad i alverden der er. Jeg vil sige, jeg kan se 18, så kan jeg ikke, så kan jeg se enten et 8-tal eller et 7-tal, og så en 1-tal. Jeg ved det ikke helt, så det er lidt øv. Så, men vi fandt mønt, så der er mønter i jorden, og det er dem, jeg går efter. Ikke fordi de er noget værd, men jeg er simpelthen fascineret af mønter. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes simpelthen, de er så fede. Så, men inden vi begynder, eller inden jeg begynder at tale alt for meget, fordi nu har jeg snakket i snart 4 minutter, så vil jeg bare jump igen, og så ses vi forhåbentlig lige om lidt, når vi har det første mål. Hey. Dipper, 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 dipper. Og vi er tilbage igen med vores første mål. Kan I se, hvad der står? Danmark 1928, 2 øre. Rimelig flot stand efter, som man tænker på. Altså, den er godt og lidt. Den er lidt smadret der, som I nok kan se. Men okay, den var altså også kun lige. Den var altså kun lige dækket her. Den lagde lige præcis her. Så endda op i jorden. Det er rimelig imponerende. Det er rimelig imponerende, den er så pænt. Når man tænker på, at den har lagt lige her.
Så det er super lækkert. Så vores første mønt, en 2 øre. Vores første mønt. Woohoo! Det tegner godt det her. Lad os håbe der er flere. Det kunne være super fedt i hvert fald. Jeg har kun lige gået, hvad har jeg gået? 1, 2, 3, 4, 5. 5 omgange, ja. 5 omgange, det er det jeg har gået. Og så fandt jeg en mønt. Det er eddermame lækkert. Det kan næsten ikke blive bedre. Det kan det i hvert fald ikke. Så jeg vil kigge lidt videre, og så er vi tilbage lige om lidt. Åh gud. Og vi er tilbage igen. Okay. Det kan I se nede i venstre hjørne. Det er det, der gør, at jeg ikke bryder mig meget om det. Nogle gange. En ordentlig krabat af en... Ja. Jeg tror nok, det er fra et gevær eller et eller andet. Men det ser ud til, at den har været skudt af. Så... Det er sådan nogle fund, jeg ikke bryder mig om at finde. Ja, jeg ved ikke. Jeg tror sgu da, det er det vel. Nu står jeg vel ikke og siger, at det er et eller andet knaldbang uden at være det. Jeg ved det ikke. Aner det ikke. Okay, lad os lige. Der er i hvert fald ikke noget, den er skudt af. Hvis det er en ting, så er den skudt af. Så. Men ja, ikke lige frem. De fund, jeg vil lave. Lidt ubehagelige fund. Det er lidt... Det er jo sindssygt, det der. Det er jo sindssygt. Prøv lige at forestille. Ej. Det vil jeg slet ikke forestille mig, at vi skudt sådan en, mand. Jesus Christ. Jeg aner ikke engang, er der overhovedet. Jeg ved ikke, at det er vel en patron. Det tænker jeg sgu da være. Ellers så ved jeg, at man ikke lige helt. Det er i hvert fald ikke en cigar, det er der helt sikkert. Så. Men ja. Jeg vil jumpe videre, og så ses vi lige om lidt. Det. Og vi er tilbage igen. Jeg har lige en ting, jeg vil sige. Damn, det er varmt. Det er sindssygt varmt. Jeg har en jakke, jeg har 2 par bukser. Jeg har 2 par bukser, en jakke, en trøje og 2 t-shirts på. Åh, mamma. Men, hey, vi fandt den her lille skiveting. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Tandhjul. Ja, der var den. Tandhjul. Jeg tror nok fra en gammel uge af, måske. Et gammelt diggeværk. Så. Der kommer et par små, fine ting frem. Og vi har kun lige gået 5% af marken igennem. Så det tegner i hvert fald rimelig godt. Jeg har kun fundet én mønt endnu. Lad os håbe, det bliver til flere. Lad os kalde det her sæson for... Ja, ved jeg ikke. Måske. Måske ikke. Jeg ved det ikke. Vi ses lige om lidt, når jeg forhåbentlig finder et eller andet. Hej. Og vi er tilbage igen. Men noget, jeg troede var en knap. Men jeg tror, det æder mig ikke. Jeg er ikke helt 100 på, hvad det her det er. Jeg er ikke sikker. Kan I se de der regler der? Det er det, jeg får dem til at tro. Plus... Det ser ikke rigtig ud til, at der har været noget her. Og så alligevel. Det er sådan lala, vil jeg sige. Jeg ved ikke helt, hvad det her det er. Om det er en knap eller hvad det er, men i hvert fald den er da super svær. Super fed. Det kan man i hvert fald ikke benægte. Så, super fed er den i hvert fald. Jeg har prøvet sådan på at gå på tværs nu, i stedet for på langs med, ja, med rækkerne. Så går jeg på tværs op nu i stedet for at se, om det eventuelt kan hjælpe et eller andet. Så, men jeg har fået mig lidt et problem her. Og det er faktisk lidt noget lort. Fordi... Min spade, den er eddermame ved at gå i stykker. Kan I se det? Den er ved at knække her. Og her. Så det er slet noget. Altså, man kan godt se det. Den her. Så det var noget meget hårdt jord hernede bagved. Eller hvad det er herovre i kanten ved åen. Og sådan noget der. Så det er ikke fedt. Så det kan godt være, at jeg skal ud og hente mig en ny spade på et tidspunkt. Det er lidt noget shit. Men nå, sådan er det jo. Så i hvert fald, jeg prøver lige at gå lidt videre. Og så ses vi forhåbentlig om lidt, når jeg har fået noget... And super fedt fund. Vi ses. Og vi er tilbage igen. Okay, men en lille fin bronzeknap, tror jeg. Jeg er ikke helt 100 på det. Det ligner det i hvert fald.
I hvert fald noget af en fornem en. Så det er rimelig spændende at se, hvad årstal det kan være fra. Jeg synes, jeg kan se et C eller et eller andet halløj. Jeg er ikke helt 100 på det. Men i hvert fald, jeg vil komme tilbage lige så snart, når vi har noget, der er endnu mere fedt. Og vi har gæster med i dag. Det er knægten op fra, hvad hedder det, fra dem, der har marken her. Så det er super hyggeligt. Sig hej. Hej. Så vi er tilbage lige om lidt. Halløj så alle sammen. Så er vi tilbage igen. Eller det er vi sådan set ikke. Og bare sige, at det var det for den her gang her. Så som I nok så lige i det sidste klip her, jeg lavede, så kom knægten og sådan noget, der er mega hammerende hyggeligt. Det er sindssygt hyggeligt at have den lille spire vip med. Det er sindssygt sejt. Og jeg kan godt love, at han spørger om mange forskellige ting, og så er så det er simpelthen så hyggeligt. Det er mega sjovt. Spørge, hvad det er, og hvis han finder en sten, hvad det er, og spørge, om han må få nogle af alle de fund, jeg laver, sådan noget der. Det er rigtig sjovt. Så men nu var det jo heller ikke så lang tid mere. Jeg ved ikke engang, hvilken dag der er i dag. Jeg tror, der er 2 dage nu. Så skal vi altså ud og hente ORX. Og det glæder jeg mig sindssygt meget til. Jeg har dog et lille problem. Jeg skal desværre også, som jeg nok har vist jer, jeg skal desværre også have fat i en ny spade. Den er sgu ved at begynde at knække. Så det er lidt noget lort. Jeg ved ikke helt, hvad vi gør. Så det var sjovt nok at få hik. Det er super. Så men i hvert fald, jeg vil stille og roligt jump hjemme af. Det er sjovt, at jeg går hver evig eneste dag. Og alligevel bliver jeg så forpustet. Men okay. Spade, detektor osv. Det vejer eddermame også en god del. Det er fuldstændig vanvittigt. Så men ja, jeg vil hoppe for den her gang. Tak for det I så meget. Jeg så sindssygt meget pris på det som altid. Jeg håber I nyder at se mine videoer. Så lad mig lige vide det der med ORX. Fordele, udlemper. Alt det her løg. Det kunne altså være super lidt fedt lige at vide noget om det. Så jeg beklager at det hopper lidt, men vejen her den er mega ujævn. Så lad mig lige smide en kommentar om det her med udlemper og fordele og så videre med ORX, hvis der er nogen her, der ved det. Det kunne være super fedt i hvert fald. Så vi ses i næste afsnit. Og selvfølgelig husk lige at subscribe. Vi ses.